mod kørsel. Det er det korte. Det er det korte, der. Ja, det stryger. Meget sjovt. Hallo. Hvad? Der er mange, der gør. Hvad? Kan du ikke finde mig i dag? Så er den en ny elbil. Hvad er det godt, far? Bestemt det. Hvad er det noget? Jeg ved. Computer, ja. Det er sådan en bil, vi skal have næste gang. Nå, fed mand. Nå, prøv at se den her. Den er syg, den der. Åh, det er det der med linjer sidst. Det er ligesom, der er min bil. Det er der, man selv retter op. Nå, så kan vi se, hvor hurtigt vi kører. 45 km i timen, kører til. Ja. Og hvad er det for en space i cykler? Sådan cool. Hvad? En elcykel og Volkswagen. En Volkswagen cykel den der. Så kører de. Hvad er det Så ideen er, at du skal holde den. Nej, så skal du da have. Ej, kan man få sådan en? Det kan man også se her på, det der. Kan vi få sådan en ladestation derhjemme? Til 400 euro. Tror jeg. Hvad? Sådan en ladestation derhjemme til 400 euro. Det er en eller anden fremtidsrum. Nej, jeg står op. Det må man nok.
Det er gul herinde, mand. Nej, der er en hund. Der er en tom ben. Det er rigtig ikke så meget mening med det her. Nej. Foxnitzel. Ej, hvor er det besat, ja. Så, ja, så kommer der lyserum på oppe. Jeg forstår ikke, hvorfor fanden er der boble. Hvad giver det herinde? Jeg ved det. Er det biler? Skulle det forestille biler? Nej, der kommer en lysrød bold. Der står stopfunktionen. Cylinder. Downsizing, nå. Eco-friendly driving. Det er 1937. Ej, det er gamle krigsbiler derovre. Nej, det skal jeg heller ikke, da. Det går meget stejlt. Ej. Jeg skal slet ikke vende mig rundt lidt. Jeg føler i hvert fald ned. Jeg ved, om den der, det er den første bil nogensinde. Jeg kan lige forestille mig, at den har røget rigtig meget på den der. Jeg kan godt forestille mig, at den har røget en del der. Det er godt nok flot, da. Ja. På duft, man kan dufte dieselen. Okay.
Nej, jeg har fået den herovre. Ja. Det ligner, at det er spejlvendt. Fra 1974. Jeg ser, hvor mange lygter der er. Hå, 8 styk. Jeg har tænkt mig til at holde. Jeg føler, at jeg kommer for tæt på, hvad der filmer med mig. Ja. Jeg tager har vi her. Der har vi noget i bag, vi skal forbi PC app. Men jeg tænker, vi skal bare derover, så skal vi ned ad trappen der. Nå, jeg tænkte, der kunne du gå forbi ham. Det gør jeg. Så er billedet.